lægger så meget vægt i en video, og så er det sådan noget som det her. Der åbenbart er det sjoveste i videoen. Hvad synes du om den nye James Bond-film? Jamen, den måde bænken knirkede på, hold kæft, hvor var det orgasmisk. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen. Som I kan se i Guld Dennis nye sang, Jeg elsker Fie Laursen, så er der et kæmpe bevis på, hvor meget vi danske YouTubers tjener. Nu skal han også passe på med at gøre Hans Peters jaloux. Men okay, jeg har godt hørt de sange, Hans han laver. Jeg har klippet håret af min lille søsters Barbie. Lad os dykke lidt ind i sangteksten i Dennis nye sang. Nu må jeg arbejde på at få min browser historik slettet. Samme her, jeg gør det bare for at få min computer til at køre hurtigere. Det er slet ikke fordi, jeg søger efter pornovideoer mellem Dennis og Fie. Altså, jeg vandt Fie lidt over ved at sige, at jeg gav en fuck for, at hun havde det svært, du ved. Ej, selvfølgelig gør jeg det. Men Dennis, jeg er virkelig fan af de solbriller der. Solbriller kan få selv de mest håbløse iblandt os til at se godt ud. Jeg var så godt nok ikke mine egne briller. Og folk troede virkelig på, at jeg var så brun der. Jeg havde bare redigeret billedet. Men kunne I forestille jer, hvis Dennis sang blev årets sang til Guldtuben, så skulle han give det mesterværk et nummer 4 gange, fordi han spiller 4 forskellige personer. Hvilket vil sige, at vi kommer til at høre den sang i en 4 gange så lort version, end den er i forvejen. I det mindste lad den sang vinde i stedet for Ulla. Men med 4 karakterer i videoen, der havde jeg næsten håbet på, at han havde gjort det her i starten. Denne sang er bragt til dig af Guld Dennis. I samarbejde med Guld Dennis, sponsoreret af Guld Dennis og produceret af Guld Dennis. Overvej også lige, hvis det var det her band i stedet for det her band, der havde stået tilbage på Titanic, der det sang, og bare stod og spillede en sang om Fie Laursen, mens alle omkring en bare går i panik. Men Guld Dennis, det er jo godt, at du får lavet den her sang, så du kan erklære din kærlighed for Fie og få de der YouTube money, du ved, for at bruge hendes navn i titlen. Det er sgu da også derfor, jeg gør det samme. Jeg skal måske begynde at passe lidt på med, hvad jeg siger. Jeg skal nemlig filme Dennis den her måned. Så for at gøre det op, så får alle medlemmerne af bandet lige et shoutout. Stort tak til Mr. Jeg spiller ud over G-strengen, Mr. Billy Bill, Mr. Jeg kører den helt op til munden, og Mr. Det er lige meget, hvor klam du er, for jeg er blind. Jeg elsker også, at Dennis han står med sin håndudtaler og siger, som om han dirigerer sin slave af en kameramand. Du holder bare filmen kørende. Kunne det ikke også være sjovt, at lige når han bliver færdig, så kommer der en hjemløs ind og giver ham penge? Der var faktisk en mand for mange år siden, der gav mig og min far penge, fordi vi så hjemløs ud. Jeg aner ikke hvorfor. Jeg havde også lige håbet på, at kameraet lige ville blive vendt, så man lige kunne se det plejehjem, der var om på den anden side, hvor alle de gamle mennesker lige bare står og fyrer den af til Guld Dennis' nye sang. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. I kan vise det ved at smide videoen et like og eventuelt dele den med en ven, som måske også vil kunne få et godt grin i den her video. Og selvfølgelig subscribe for flere videoer i fremtiden. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi næste onsdag kl. 4.